velkommen tilbage til Skyrim. Det bliver nok den længste serie, jeg overhovedet har lavet. Ja. For satan! Oh, ja! Ouch! Ej, du gør ikke. Ikke før jeg siger til. Bøger. Jeg har ikke brugt bøger til noget. Lad os det ikke lige nu. Sådan er der. Nu skal jeg passe på. Nu skal jeg lige gemme igen, fordi... nej, det er forkert. Det var den der, jeg skulle have. Der er ingenting. Er der virkelig ikke noget her? Nå, dejligt. Jeg kan slå en hel masse ihjel, uden der var noget som helst derinde. Ikke engang en kist, der er en ost. Den vil jeg af, skal I lære det. Nej, det var fordi jeg lige... Det gør jeg altid med de her videoer. Nå. Jeg tror først, det kommer ind til her. Han fik jeg hul. Noget med den der. Okay, en fisk. Det kan jeg altid bruge. En fisk kan jeg altid bruge. Ja, ja. Ost. Oh shit. Oh shit, der kommer to. Vi prøver igen. God damn it. Sådan det der. Ja, okay, så var der ikke en skid i den alligevel. Tak for lort.
kom nu sigt for helvede, du skal skyde! I røv! Der. De vejer sgu ikke så meget, de der. Den er sådan ikke sådan noget værd. Blomster. En blomst til dig, og ingen blomst til mig. Det er en spørgsmål om tid. Nå, videre. Og jeg smæsker en døgn op i, når døgn op i fjesen på ham, godt nok. Nu skal jeg så en del. Burde der ikke være en dør til en eller anden sted? Jeg synes, jeg kan huske, der er en dør til. Hvor der er en eller anden specielt i, men nøj af det. Og nok bare mig. Nej, det er der ikke. Wow, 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 wow. Boing, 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 boing. Hej. Jeg ramte en eller anden. Ja, jeg fik den. Dejligt. Okay, nu skal vi så lige ud, men nu ved jeg, at der er en lille by dernede. Så den skal jeg altså lige ned til. Lige i ryggen. Yes, sådan skal det gøres. Nej, står, går han stadig? Eller, nej, det er en anden, nej, det er den samme, tror jeg, men... Important deliveries to make. No time for chatting. Okay, vi skal bare over der. Keep your hands to yourself. Nå, undskyld, jeg skulle bare lige kigge. Imponerende. Bliv pisset sur, mand. Derovre er den. Jeg kan godt lide, at jeg står sådan. Nej, nej, nej. Det er faktisk en dejlig by lige dernede, kan jeg huske. Kan jeg sgu ned og finde mine og sådan noget. Så skal jeg måske lige rejse tilbage, så kan jeg købe nogle forskellige ting. Så skal jeg måske muligvis, kun muligvis lige leve min smithy op. Det ville altså være dejligt, det ville altså. Jeg gemmer lige min våben, ikke? Looking for work? I'll buy everything you've dug up. Until next time. Divines bless you. May the ground you walk in wake you. Not much to it. Ikke sælge det. Not much to it. Giv mig tilbage. Så har du det engang på dem. Try to keep from upsetting the Empire or the Stormcloaks. And so far the war's left us alone. What's your trouble? Dostern telling tales again? I used to be in a... That's right. I used to explore all over. I was actually up for a little hunting. My husband is being a sad... This brings back memories. Come back when you're done, and maybe I'll be up to showing you a few tricks. We keep hearing that the yeah, war could come... jeg er nødt til lige smutte, fordi det er det, jeg lå ikke... Oh. Ups, det var ikke meningen. 2 sekunder.